Det var da godt, vi byggede det der asteroideforsvarsskjold. Gjorde vi ikke! Kære Lego City medborgere, forhold jer i ro. Vores første plan er at hilse på asteroiden og vise den rundt i byen. Måske vil den gerne være venner med os. Hør her! Vi har brug for en plan om lad venligst være med at kaste klodser mod asteroiden her. Det er ikke den slags plan, vi har brug for. Ikke igen! Vincent Richards, jeg vidste ikke, det var din fridag. Kan du så komme i sving? Og det gælder også dig. Nu skal du vælge en plan, så vi kan redde byen.